Det er torsdag aften, og så byder vi igen velkommen til 20 minutters andagt her fra Indre Missionshus i Fredericia. Jørgen Bloch, som er missionær i Randers, han vil holde en lille andagt for os. En andagt, hvor han udfordrer os til at bede farlige bønner. Ja, lyt med på, hvad det mon handler om. Og Elisabeth Lindegård, som er lærer og bor i Jelling, hun har indsunget et par sange, som hun gerne ville synge sammen med os. Og til sidst i udsendelsen, der vil der være lidt aktuelle informationer, blandt andet om de aktuelle coronarestriktioner og også om en lille værktøjskasse. Og så vil jeg også allerede nu gøre opmærksom på muligheden for at ringe og få en snak. Sjælesorgslinjen er åben her umiddelbart efter andagten og frem til kl. 22. Sjælesorgslinjen, det er en mulighed for at få en anonym og personlig, fortrolig samtale. Sjælesorgslinjen har åben hver dag fra kl. 19 til 22. Ikke hver dag. Mandag, onsdag og fredag. Mandag, onsdag og fredag fra kl. 19 til 22. Og så altså nu her i forbindelse med de her online andagter. I aften der er det mig, som sidder ved telefonen, som har nummer 82 271 333. Altså 82 271 333. Gør brug af det, hvis du har spørgsmål, hvis du har tanker, du gerne vil dele, eller hvis du gerne vil have forbøn. Inden vi skal lytte til Jørgen Bloch, så vil vi først synge en sang sammen. Og det er fra Sanger Salmer nummer 606, Kære Gud i min bøn. Og det er Elisabeth Lindegård, der synger sammen med os. God aften. Vi skal synge en sang nu fra Sanger Salmer. Det er nummer 606, og den hedder Kære Gud i min bøn. Sangen handler først og fremmest om at hvile hos Gud og om at kunne sige alting til ham. Koble af fra hverdagens stress og jag og bare sidde hos Gud. Den beder om mod til at give penge og tid og kræfter til Guds riges arbejde. Og så har den en tak for alt det, vi har fået i Jesus. Kære Gud i min bøn. Let's
aften. Jeg hedder Jørgen Blok. Jeg er missionær i Region Midtjylland. Og lige nu befinder vi os på mit kontor i vores private bolig i Randers. Som missionær har jeg igennem rigtig mange år fået lov til at opleve mange spændende og dejlige ting. Noget af det, som ofte står stærkest for mig, det er mødet med andre mennesker. Og ikke mindst mødet, når jeg har fået lov til at bede sammen med andre mennesker. Men jeg har lagt mærke til, at der i de senere år er sket en forandring. En forandring, som jeg også griber mig selv i, når det handler om, at vi træder frem for Gud og beder. En forandring, som betyder, at vi ofte beder trygge, sikre bønner. Bønner, som er ufarlige. Vi beder nemlig om tryghed for os selv. Det kunne for eksempel være, at jeg beder Gud velsigne mig og gøre mig tryg, når jeg skal begynde på et nyt studie. Det kan være bønner om velsignelse over et skift i jobsituationen. Det er ikke forkert, at vi beder disse bønner. Gud har givet os lov til det. Gud har sagt til os, at vi må komme frem for ham med alle ting, alt hvad der ligger os på hjertet. Når jeg alligevel kan kende en bekymring for, at disse bønner kommer til at fylde så meget i vores liv, så er det fordi, de flytter fokuset over på os selv. På hvad jeg ønsker. På hvad jeg synes er godt. På hvad jeg har lyst til. Når jeg læser i Bibelen, så ser jeg, at mange mennesker ofte beder farlige bønner. Jeg tænker blandt andet på Esajas. Da Gud i Esajas bogen kapitel 6, vers 8 spørger, hvem skal jeg sende? Hvem vil gå? Så svarer Esajas i sin bøn, Herre, her er jeg. Send mig. Det var i den grad en farlig bøn. For en sådan bøn flytter mig væk fra, hvad jeg ønsker, og derhen til, hvor jeg lægger hele mit liv i hænderne på den almægtige Gud, og lader ham bestemme. Jeg risikerer jo, at han vil flytte mig væk fra mit trygge fællesskab. Jeg risikerer, at jeg måske kommer til at give afkald på min pensionsopsparing. Jeg risikerer, at Gud sender mig et sted hen, hvor jeg ikke ønsker det. Jeg har selv bedt mange trygge bønner. Men Gud har igen og igen udfordret mig til at bede disse farlige bønner. Og det, ja, det har ført mig til steder, jeg ikke ønskede. Det har flyttet mig fra steder, jeg ikke havde lyst til at forlade. Det har ført mig derhen, hvor det også har påført mig smerte. Det har sat mig i situationer, hvor jeg har oplevet noget, der ligner forfølgelse og trusler. Alligevel, så vil jeg i dag ikke have været et eneste af disse situationer foruden. For de rigeste tider i mit liv har været, når Gud har fået lov at få hele magten. I en tid som den, vi lever i nu, er det nærliggende, at vi beder om tryghed, om beskyttelse, om beskærmelse. Og det tror jeg også, vi skal. Vi skal bede om beskyttelse for de mennesker, som fylder vores sind og vores tanker, for de mennesker, vi holder allermest af. Vi skal bede om beskyttelse for vores naboer, for den by, vi bor i, og for de mennesker, som skal træffe de svære beslutninger i en tid som den, vi lever i lige nu. Men jeg vil godt udfordre dig til, at når du beder for dig selv, at du da våger dig ud på dybt vand. At du våger at lægge dit liv, så langt som det nu er også mennesker muligt, helt i hænderne på den levende Gud. Bed ham om, at han vil bruge dig
som han vil. Også at han vil bruge dig, så du kommer til der, hvor han sætter dig, og skabe tryghed for de mennesker, han kalder dig til at leve iblandt. Så han bruger dig til velsignelse for mennesker, som han ønsker at frelse. Jeg kan stadigvæk skælve, når jeg beder sådanne farlige bønner. Men jeg ved, at mit liv ville være fattigt uden dem. Herre, her er jeg. Send mig. Gud, hvad vil du? Lad os bede sammen. Jesus, vi vil nu overgive os til dig. Amen. Ja, lad os gøre sådan, som Jørgen Blok han her opfordrede os til, nemlig at overgive os til Jesus. Det vil vi gøre ved at bede til ham, ved at lægge vores bekymringer, vores planer og vores spørgsmål over til Jesus og bede ham om at vise os vej. Jeg beder kort for, og så er der plads til, at I hver især kan tilføje jeres egne bønner. Lad os bede sammen. Kære Gud, tak fordi vi ikke skal holde os tilbage i vores bønner, men må bede modigt til dig. Og tak fordi du har givet os store løfter, og du vil svare på vores bønner. Herre, her er jeg. Send mig. Led mig til de mennesker og ind i de opgaver, som særligt har brug for mig. Hjælp vores lands ledere til at handle klogt og godt i denne her tid. Hjælp os alle til at holde ud og til at være gode til at opmuntre hinanden. Herre, vær særlig med dem, som i den her tid er ensomme og som savner fællesskab. Og vær særlig med dem, som i den her tid yder ekstra store ofre for vores allesammens skyld. Herre, hjælp os til ikke at blive egoistiske og kyniske, men række ud til andre, alle som har behov for det. Herre, giv din kirke og alle kristne at være til velsignelse for alle mennesker omkring os, til at bringe lys og håb til verden. Amen. Tak. Vi skal synge endnu en sang, og den her gang der har Elisabeth Lindegaard fået hjælp af sin datter, Alberte. Og de vil synge fra fællessang 4, nummer 97, sangen Komme dit rige i blandt os. Og mens vi synger den sammen, så kan I benytte jer af muligheden for at give en gave til Indre Missions arbejde. Vi vil lade IM's mobile paynummer stå på skærmen her under sangen. Og vi vil sige tak for enhver gave i støtte til Indre Missions arbejde. Og vil du gerne
give eller støtte Indre Mission på andre måder, så kig ind på gave.indremission.dk. God aften. Albert og jeg vil synge sammen med jer, og vi skal synge fra Fællessang 4, nummer 97, Komme dit rige i blandt os. En sang og en bøn, hvor vi beder om, at Guds rige må komme, og at han må fylde os med kærlighed til vores medmennesker, dem vi bor sammen med. Ja, dejlig sang. Den kommer her. God aften. Et af de spørgsmål, som jeg får i tiden, det er omkring coronarestriktionerne, om der ikke er åbent for, at vi i Indre Mission kan mødes udenfor i det her omfang af 25 eller op til 25 personer, som der i nogle sammenhænge er åbnet for, altså lempet på restriktionerne. Vi har selv været i tvivl om, hvorvidt vi kunne være inkluderet i den flok, som kan det. Det er vi ikke, har vi fået afdækket via Kirkeministeriet. Så i Indre Missions regi kan vi altså ikke flytte arrangementet udenfor og dermed øge antallet fra 5 til noget, der er mere. I DFS er retningslinjerne anderledes, og det hænger sammen med, at vi er i hver vores sektor PT i forhold til, hvordan restriktionerne udmønter sig. Derfor følg med på Indre Missions side og på DFS' side omkring, hvordan restriktionerne er på de to steder hver især. Jeg vil så også sige, at det kan jo ændre sig med ret kort varsel faktisk, at nogle af restriktionerne lempes eller lokalt strammes, og vi forsøger af bedste evne at følge med i det tempo, som myndighederne leverer de her ting i. En gang imellem er vi nødt til at få afklaret det bagved for at sikre os, at der også er en solid forståelse af, at vi er på rette vej. Men altså, det var lige kort med det her med de 25, som nogen spørger om vi ikke kan være, når vi går udenfor. Det kan vi altså ikke i Indre Missions regi, som det er nu. Ellers vil jeg bare sige, at nu her træder Maria Legard, missionskonsulent, frem med nogle gode forslag til, nogle gode værktøjer til,
hvordan vi kan være mission. Værsgo. Og god aften. I Indre Missions missionsteam har vi lavet det her hæfte, og det kalder vi værktøjskasse til mission. Fordi det består af en masse idéer til, hvordan vi kan lave mission. Det her, den her idé er fælles sammen i byen. Det er lavet, så det er meget konkret. Hver idé står der noget om, både hvad det er, hvorfor man skal gøre det, hvem der skal være aktiv i det, hvad man skal bruge og hvordan man skal gøre. Og i hæftet er der 9 idéer, men der ligger også flere idéer på vores hjemmeside. Så kan det være, at I tænker, jamen, vi kan jo ikke lave vision lige nu. Nej, det kan vi måske ikke, jo. Det tror jeg godt, vi kan, men på andre måder end de idéer, der er her. Men det vi kan, det er i hvert fald, at vi lokalt kan kigge i hæftet. Vi kan overveje, hvordan vil vi være i mission, og vi kan også godt planlægge det. Så ideen med hæftet her er, at I kan tænke over, hvordan I vil være i mission. Og det er jo det, vi vil i Indre Mission. Vi er en bevægelse i mission. Ja, tak til både Jens og til Maria. Og det her, det var så simpelthen det, vi havde valgt at dele med jer her i aften. Tak fordi I fulgte med, og tak til alle jer, som også har delt jeres hilsner og kommentarer i kommentarsporene under videoen. Og husk så, at Sjælesorgslinjen har åbent her nu umiddelbart efter udsendelsen her frem til kl. 22. Og nummeret er altså 82 271 333. Næste torsdag er vi klar igen, og der er det Maria Legard, som vi netop lige mødte, der skal holde andagten for os. Vi ses. Still.